har været svage. Men nu står vi foran en forvandling, og museet bliver til en endnu smukkere og livsstærkere af slagsen. Vi står i en overgang. Fra at være tæt forbundet med det gamle hospital i de smukke bindespilbygninger, skal vi nu ud i nye rammer. Vi skal redefinere, vi skal udvikle, forny, vi skal brande, markedsføre osv. Og processen begynder naturligvis indefra. Så det er lige før nu, hvor man skal smøge ærmerne op og sige, nu er der en vej for os. Vi ved, hvor vi skal være. Vi ved, hvad vi skal i gang med. Det er lige før, det er næsten lidt lettere at komme i gang med. Men det er utroligt. Det er en kæmpe opgave. Heldigvis så får vi også hjælp til det fra nogle dygtige flyttefirmaer osv. Men jeg tror, vi er på, ansatte har, vi er ved at nå dertil, hvor vi siger, vi skal bare i gang nu. Vi skal videre. Fordi det her har ligget så lang tid uvidstheden, og vi har snakket om, jamen, hvordan skal det blive fremadrettet. Jeg tror, vi sådan alle sammen, selvom vi også er nok lidt bekymrede, for sådan er det jo altid, det er også lidt utrygt, der skal vide noget nyt, ikke? Men de fleste, de siger bare, hvornår skal vi afsted nu, ikke? Og det har ikke noget med stedet at gøre her, vel? Fordi det er fantastisk. Mm-hmm. Men vi har været i den her overgangsfase så længe nu, så nu skal vi bare videre. Ja. Og vi skal til at i gang med det, vi gerne vil nu. Ja. Hvad med jeres publikum? Hvordan tror du, det påvirker jeres publikum? Ja, jeg håber jo, og det er jo så også en af de der, en del af det, der kan være den svære kunst, er, at vi får formidlet, at vi ikke lukker, som på den måde. Vel? Jeg er selvfølgelig nødt til at dreje nøglen, og er nødt til at have noget tid til at komme på plads, og er nødt til at have noget tid til at skabe noget, som vi kan invitere gæsterne ind til igen. Jeg håber meget, at de finder os stadigvæk, og det tror jeg også på, at de gør. Det er et stort bindearbejde også at kommunikere det ud, og det er så en af de svære opgaver, vi har, at vi er her. Og jeg vil lige, inden vi går i gang med værket, så vil jeg lige sige ganske lidt. Først og fremmest, så vil jeg meget, meget gerne sige tak til Museo Obatati for at have givet mig mulighed for at lave det her værk. Virkelig utrolig mange tak. Det har været spændende at gå rundt og finde de lyde, jeg skulle bruge til at sætte sammen i værket. Det er dejligt at lave værket til det her sted. Og til det her rum, som jeg synes er så uendeligt smukt. Men jeg vil spille musvågen sammen for jer. Thank you.
overgangen for et kunstprojekt på Museum Overtassi? Det er et, som titlen lyder, eller som navnet lyder, det er et overgangsprojekt. Fordi det er sådan, at vi tænkte jo selvfølgelig nu her, det sidste år, vi er her i Risskov, hvordan får vi det til at køre på bedst mulig måde? Forstået på den måde, at vi skal herfra, vi skal sige farvel til det gamle sted, vi skal ud i noget andet, i noget nyt. Så alt i alt så bliver det en overgangsfase for os. Og den overgangsfase skal vi udnytte på en god måde, så vi kommer videre med alt det bedste, vi har herfra, og vi forbereder os på det nye. Så det vil sige, vi tænkte, at det skal vi have nogen til at hjælpe os med. Vi har så meget materiale her, både historie og arkivmateriale og samlinger. Vi har en tradition. Hvordan får vi komprimeret det, samtidig med, at vi forbereder os på det nye og tænker nyt, for det er det, vi skal fremover. Og det fik vi så langt over 30 kunstnere til at hjælpe os med over det her sidste halve år, vi er her. Hvorfor valgte man lydværker til åbningen og overgangen? En stor del af overgangsprojektet, det er, at museet gerne vil udfordre sig selv og eksperimentere med nye kunstformer. Altså, vi har jo haft lydkunst herude før, men måske ikke i den omfang, og heller ikke så performativt, som de to værker til åbningen var. Vi havde meget fokus på, at udstillingen skulle være sådan en æstetisk, alt omfavnende oplevelse, så det ikke kun skal være visuelt, men også lyd, og i den ene tilfælde, Alex Mørks performance, jo også en fysisk oplevelse, hvor man bevæger sig rundt i rummet herude. Det, der også har været en stor del af overgangsprojektet, det har været at komme omkring hele stedet her, så ikke kun at få vist museet, men også bygningerne og parken og festsalen. Så på den måde har vi prøvet at inddrage hele stedet og bygningerne. Og så har vi jo så til åbningen valgt to stedspecifikke værker, hvor kunstnerne har arbejdet. Det ene var jo et lydværk, hvor hun har været rundt på museet og hospitalet og optaget lyde. Og Alex har lavet den samme, den der, hvor vi bevægede os rundt helt fysisk og så de forskellige steder på hospitalet. Så vi kunne godt tænke os at vise alt det smukke, der findes på det her sted. Og så ligesom at træde tilbage og give plads til nogle kunstnere, der fik lov til at fortolke det. Så der synes vi, at deres to værker gik godt i spænd og valgte at bruge det til åbningen. Og så også fordi det var nogle værker, der kunne rumme, at der var mange mennesker. Der er meget tung og meget forvirret energi sådan et sted her. Og nu hvor det hele ligesom skal overgå, nu hvor det skal blive til noget andet, så skal vi have det her energi frigivet. Så vi har lavet en hel masse små ritualer rundt omkring på hospitalet, hvor folk, hvor vi har sat nogle antenner op, der opfanger atmosfærisk støj, og så står der folk i trance tilstand og prøver at fortolke den her støj. Det er simpelthen at få det frigivet. Og når vi så kommer som menneskesnakke, så er det vores opgave ligesom at få energien kanaliseret ud. Og husk at gå så tæt som overhovedet muligt. Thank you.
Hvorfor valgte I titlen overgangen? Altså, fordi det refererer vel ikke kun til flytningen? Nej, ikke sådan, nej, slet ikke alene den fysiske flytning. Man kan sige, det er sådan det meget håndfaste bevis på, at nu lukker vi døren her og åbner et nyt sted. Men overgang, det er fordi, at vi skal ud og definere os selv igen. Her har vi været sådan meget defineret af, at vi er på et hospital, vi er i Bindesbøl, meget gamle, eller smukke gamle bygninger her. Det har været meget rammerne her, er absolut positivt ment, som har også har sat hvad kan man sige, dagsordenen i forhold til vores udstillinger, hvordan vi formidler det. Og nu, i og med at vi rykker op herfra, så er det også i en overgangsfase, hvor vi skal ud og gøre noget andet. Kunst derude. Synes du, at der findes noget, der skiller sig særligt ud som psykisk syge kunst? Nej, altså jeg synes, den er svær, den der. Altså jeg vil gerne anerkende genren art bry som en genre, der jo dækker over kunst, der er lavet af folk uden for den mainstream kunstverden. Og det findes der jo. Men at lige den kunst skulle være exceptionelt god, det ved jeg ikke, om jeg vil sige, men der er jo eksempler på den, som er exceptionelt god, og det er jo fedt, når vi opdager den. Men der er jo også masser af anerkendte kunstnere, som har psykiske problemer, for eksempel Michael Kvium, eller Edvard Munch, for at se en meget kendt en, som jo ikke kan kategoriseres som art bry eller outsider-kunstner, fordi han er jo en insider. Men han kan jo også fortælle os rigtig meget om mennesker og om angst. Ja, så om angst, om depression, om frygt. Så jeg har, ja, den er svær, den der. Men der er helt sikkert noget i den her samling på Museum Omotashi, der er helt specielt. Stiff, impossible folds. Sailing on waves, woven, folded and layered skin. Legs are moving, knees bumping up, making an ocean in my bed. I can be anything I want, and I can go anywhere I wish. This place is no limit to me. Limits are only space in between. Bumps. How great it is to lie awake in my bed. Vi skal stadig fortælle om psykisk sårbarhed, psykiatrien, psykisk sygdom. Emner, der er, som for mange stadigvæk er svære at tale om. Det er der stadigvæk. Men den måde, vi henvender os til publikum på fremadrettet, bliver på en helt anden måde, hvor vi kommer ind og skaber noget dialog, sætter spørgsmålstegn ved nogle ting og prøver at eksempelvis i vores udstillinger at engagere publikum langt mere, end vi måske gør i dag. Og vi også
går på tværs af tingene. Sådan så vi tager emner op, som kan være svære, at det kan også handle om identitet, det kan være noget med kønnet, det kan være forskellige ting, som relaterer sig til mennesker. Vi går mere i retning af at se på det hele menneske. Samtidig skal vi også være et museum, som man også kan blive klogere af. Det kan være noget med hjernen. Hvor er den seneste forskning? Hvad viser det? Hvor er sygdommene henne? Hvordan viser det sig i nogle forskellige mønstre? Så vi går sådan lidt mere ind på det faglige også. Ja, det synes jeg jo, at det kan. Ja. Det synes jeg helt sikkert, at det kan. Altså, jeg tror ikke, at kunst kan redde folk på den måde i sig selv, men jeg tror, at kunst kan være et medie, der kan hjælpe folk med at redde sig selv. Som sagt er jeg ikke kunsthistoriker, men min egen oplevelse er som antropolog og jo interesseret i mennesket, at nogle gange kan kunst give en bredere forståelse, end en ord kan. Så jeg har nogle gange haft en oplevelse af at få noget viden, jeg ikke kan omsætte til ord, ved at bruge tid med nogle værker, eller lade mig opsluge af arkiverne her på stedet, hvor der er noget, der går tabt i ord, når vi prøver at gøre tingene for konkrete. Og det der med at tale om psykisk sygdom gennem kunst, altså i stedet for at have den her en-til-en-samtale, hvor man sidder og siger sin terapeut i øjnene, eller sine forældre i øjnene, eller sine børn i øjnene, og snakker om, at man har det svært, så kan sådan et rum her være behjælpeligt med, at man kan snakke om, man kan sådan pingponge med nogle kunstværker, der kan åbne op. Mm. Så det ikke bliver så... Det kan godt blive meget intenst, men på en eller anden måde også bliver man holdt lidt i hånden til at snakke om nogle svære ting, eller inspireret til at snakke om nogle svære ting, måske. Ja. Så det tror jeg. Jeg tror, kunst skal alt muligt. Jeg tror bestemt, det kan få os til at udvikle mere empati og lære os selv og andre at kende. Nu har jeg faktisk sådan et sidejob, eller hvad skal man sige, hvor jeg for den gamle by er rundt og interviewe en masse patienter blandt andet på hospitalet, inden det skal flytte. Og der kan jeg jo også mærke, hvor vigtigt det har været for patienter, der har været indlagt herude, at kunne komme herover og føle sig forstået og have en aktivitet, fordi der er meget ventetid, når man er indlagt. Så jeg tror på den måde, at både museet og værkstederne og det at få lov at se på kunst er en rigtig vigtig del af sådan en healing. Vi står jo midt i historien, så her fra museet, når vi formidler den, der kan vi bare kigge ud af vinduerne. Det er også det, vi tit gør, når vi har besøg af gæster og har rundvisninger og sådan noget, så peger vi jo egentlig bare ud af vinduerne og siger, derude, der skete der sådan og sådan, og der kan vi se, der boede Harald Selm og sådan noget. Mm. Så på den måde er det jo, der
der mister vi nu en del af det, der ligger lige til højre benet. Ikke? Vi kommer jo ud af det sted her. Det her samlingerne er opstået, det her grundsten er lagt for over 100 år siden til begge vores samlinger. Så der bliver noget der med en navlestreng, der bliver rykket over. De her bygninger herude er jo meget specielle og har jo rigtig meget historie og rigtig mange skæbner. Ja. Så på den måde er det selvfølgelig meget vigtigt for mig, at de bliver bevaret. Men jeg tror også, at, hvis det ikke fungerer som sygehus, så er det måske meget godt, at sygehuset kommer et andet sted hen. Selvom det er trist for os, selvfølgelig. Så på den måde tror jeg godt, at de her bygninger kan få et nyt liv. Men jeg synes da, at, eller jeg ved, at museet her magi er der i kraft af de her vægges magi. Der sidder nogle fortællinger i væggene, som bliver her. Og det er jo også noget af det, vi i overgang har prøvet at sige, at det kan vi ikke tage med os, fordi det her sted er fuldstændig unikt. Så vi bliver nødt til at ligesom arbejde med værkerne og samlingen på en helt ny måde, når vi kommer væk fra den historie. Men når man går herude hver dag, så får man mange historier om, hvordan det har været tidligere, og møder mange mennesker, hvor det her sted er rigtig, rigtig vigtigt. Så det bliver et svært farvel, især for dem, der har været her i mange, mange år, og det gør det. Ja, det er sådan, vi har faktisk allerede flyttet vores arkiver her i løbet af sommeren. Så tilbage er museet her, og så nogle af de funktioner, vi også har, eller aktiviteter, vi har, som eksempelvis vores skoletjeneste, den fungerer stadigvæk nu. Vores café fungerer også stadigvæk. Men museet som helhed og de to aktiviteter flytter vi her i november. Så den sidste dag med udstillingen, det er den 4. november. Mm-hmm. Så drejer vi nøglen, ja. Og så skal vi for alvor til at pakke hele museet ned, og så flytter vi i december. Og så flytter I på Katrinebjerg? Eller? Ja. Ja, det bliver så, kan man sige, en overgang i overgangsfasen, hvor vi skal have vores adresse på Katrinebjerg, og hvor vi så åbner igen i løbet af foråret.